Den danske natur er fuldstændig fantastisk. Undersøgelser viser, at hvis du bor tæt på naturen, hvis du opholder dig meget i grønne områder, så bliver du også et gladere menneske. Men selvom naturen er fantastisk, så er naturen også under pres. Vi kan se, at dyrearter forsvinder, at naturtyper forsvinder. Det skal vi ikke acceptere. Derfor vil Socialdemokratiet styrke naturen. Både for naturens egen skyld, for dyrenes skyld, men først og fremmest for danskernes skyld. Derfor foreslår vi 75.000 hektar urørt skov, og vi foreslår en række store naturparker med urørt og sammenhængende natur. De initiativer vil styrke dansk dyreliv, og det vil give danskerne bedre adgang til store naturoplevelser tæt på, hvor de bor.